Denne charmerende lille dreng er Poul Christensen, og billederne er i dag næsten 60 år gamle. På overfladen har Poul levet et ganske normalt stilfærdigt liv, men graver man lidt dybere, finder man en helt anden historie. En historie fyldt med musik, eventyr, fremmede lande og en særlig dame. Det hele begynder på Sverigesbåden i 1968. Her falder Poul i snak med Christer Sjögren, en ung lovende musiker, der er ved at starte et band op. De står netop og mangler en bassist, og Poul slår til. Poul har spillet bas i mange år og har længe gået med tanken om at komme med i et band. Han turnerer i en årrække sammen med Vikingerne, og især i Tyskland er de et stort hit. Derfor er Oktoberfesten i Berlin også altid et fast spillested. Og det er netop en af disse gange i Berlin, at Poul møder sit store idol, Hansi Hinterseer. Poul er på det her tidspunkt kørt en lille smule sur i Vikingerne. Han synes mere og mere, at de lyder som Bamse på svensk. Så da Hansi inviterer ham med på sin USA-turné, Die Erinnerung der Obstverkäuferinnen, Tour of USA, ja, så har Poul svært ved at sige nej. Sammen drager de tværs over Atlanten for at indtage Amerika. Men de to musikere har ikke tilbragt mange måneder i USA, før at Poul får helt andre interesser. Poul bliver bidt af en gal rodeo-tyr. Efter en koncert i Texas får Poul lov for første gang at lege rodeo-rytter. Det viser sig, at han er så talentfuld og karismatisk, at han hurtigt bliver en af de helt store stjerner. Kulminationen kommer, da han bliver brugt som model i Marlboros reklamekampagne. Men i 1971 sker der noget skelsættende. Poul er med til kåringen af Miss Texas, og her møder han Lili Marleen. De to forelsker sig, og ikke lang tid efter drager Poul og den nyslåede Miss Texas afsted mod Las Vegas. De to bliver gift ved et ægte Las Vegas bryllup, hvor Elvis selvfølgelig forretter ceremonien. Sammen rejser de på bryllupsrejse tværs over USA og videre ud i den store verden. I dag lever Poul en stilfærdig tilværelse. Han hygger sig med sine venner, med sine børn, sine børnebørn og naturligvis sin campingvogn. Og selvfølgelig sin helt store kærlighed, Lili Marleen. Faktisk er der nok kun én ting, han savner i sit liv. Lille rød traktor passer sit job.